Nu skal jeg være helt ærlig. Jeg er ikke ekspert i videokonferenceteknologi. Men trods det, så tager jeg et møde her lige om lidt med en samarbejdspartner. Jeg mener, hvor svært kan det være? Nå, så skal vi se her. Nå, den starter automatisk. Så må det være den grønne knap her. Nummer. Ja, nu kan jeg jo ikke hans telefonnummer udenad, men lad os lige se. Det der ser ud som en telefonbog. Og så Erik Jensen. Lad os give ham et kald. Goddag, Erik. Hej. Hej, hvordan står det til? Fint tak. Hvad med dig? Jo, tak skal du have. Ved du hvad, jeg har lige nogle ændringer, jeg godt lige vil drøfte med dig. Kom lidt nærmere. Ja. Nej, ved du hvad? Brug Zoom-funktionen. Nå, okay. Nu skal vi se. Zoom ind der, og så lidt til venstre. Ja, det var meget bedre. Perfekt. Det var godt. Jeg vil gerne lige snakke lidt med dig om de her skitser, som jeg sendte til dig forleden dag. Men du, hvorfor tilslutter du ikke bare din computer? Okay, ja, lad os lige se. VGA-kablet der, og så trykker jeg på de 2 knapper der. Men Tryk på præsentation. Nå, okay. Sådan. Ja. Ja. Og så kan du også, hvis du vil, prøve layout. Okay, det er den der. Lad os lige se. Sådan, så kan jeg se jer begge to. Det er godt. Okay. Hvad synes du om skitserne her? Det der var interessant. Det var ikke lige det, vi var kommet overens om, og jeg kan huske i hvert fald. Jeg synes, at farvekombinationen den er helt forkert. Det slet ikke passer overhovedet ikke ind i. Ja, det her det var jo en af de bedre funktioner, at man kan slukke for mikrofonen, så modparten ikke hører, hvad man siger hele tiden. Og det vil man selvfølgelig gerne selv være herre over. Det var jo faktisk ikke så svært. Det behøver du slet ikke at være urolig over, Erik, det der med prisen. Det kan jeg godt fortælle dig, fordi